3, 2, 1. Hej, jeg spiller Thor i den nye Hellman. Og jeg er Thors mor. Jeg er instruktør. Og jeg står her med en journalist ved navn Marie-Louise. Hej, jeg står her i Hillerød, og jeg skal interviewe de 3 nye stjerner i den nye film Hellman. Hej. Hej. Hvordan vil du beskrive din rolle som Thor? Thor, han er en meget ligeglad person, en meget følelsesløs og kold person, som så vælger her at drage i krig. Han er lidt ligeglad med alle andre end sig selv. Hvorfor er Thors mor, som hun er? Det er på grund af, hun elsker sit barn. Hun vil meget gerne beskytte Thor. Hvilke udfordringer har Thor i sit liv? Ja, altså hele bogen, eller nu også filmen, handler jo egentlig om, at man skal tage valget der, hvor han kommer fra, om at ende i stofmisbrug og tage i krig. Så hele konflikten er jo egentlig, at han drager i krig og lærer, hvor hårdt livet er, og skal finde sin egen personlighed på en eller anden måde. Det er et nyt menneske fra den her følelsesløse, kolde person. Hvorfor sagde I ja til at være med i filmen? Altså, jeg gjorde det personligt, fordi jeg synes, filmen har et rigtig godt budskab. Og jeg tror, den vil starte min karriere. Kickstarte den. Jeg gjorde det på grund af pengene og på grund af på grund af oplevelsen og alle de ting, man kommer til at lære. Og det er også en meget spændende bog. Yes. Hvad er budskabet med filmen? Budskabet med filmen, det er, at man skal finde sig selv og lære at blive et godt menneske over for andre. Hvad er vigtigt at lægge mærke til i filmen? Det er vigtigt at lægge mærke til, at Thor udvikler sig så meget fra at være en rigtig ond dreng til at blive et En guttermand. nogenlunde menneske. Rar person. Hvad synes du selv om filmen? Jeg synes, det er en god film med rigtig mange gode budskaber. Ja. Vi har fået lov af instruktøren at vise et lille klip, og her kommer det. Soldier, we're surrounded! We're surrounded. There's a soldier over there. What are we gonna do, soldier? We're gonna sneak in! Sneak into the tunnel! Grenade! You go left, soldier. I go right. Go, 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 go. Fuck you! You gonna learn today, son. Og det var så det. Filmen udkommer den 22. oktober 2016.